Danskernes formuer vokser eksplosivt, og det bør få mange til at kaste et ekstra blik på deres private økonomi. Det er stort set lige meget, hvor vi kigger hen, jamen så går det faktisk rigtig godt, når vi ser på danskernes formue. Og det er sådan set uanset, om vi taler bolig, som jo er steget meget værdi over det seneste år, men det er sådan set også danskernes pensionsformue. Det er, hvis man har aktier eller værdipapirer, og det er også det, der står på folks helt almindelige indlånskonto, der sådan set er steget. Det hele er steget i gennemsnit, når vi ser ud over danskernes formue. Og hvor mange danskere er så i den her gunstige position? Jamen, det vil der være rigtig mange, der vil være. Der er selvfølgelig, det er jo selvfølgelig ikke alle, der er boligejere, som har oplevet stigende priser på det område, men hvis vi ser mod sådan noget som pensionsopsparing og indlån, jamen, så vil der jo være rigtig mange, som har oplevet, at formuen er steget, og det er sådan set, uanset om vi kigger, om man er 20 år gammel, eller om man er 40 år gammel. Og hvad er det så, man skal overveje den forbindelse, når formuen er steget? Jamen det, man skal ind overveje, det er, hvad er ens optimale fordeling mellem de her forskellige formuegrupper. Og der kan man jo tage et eksempel. For eksempel, hvis vi kigger 5 år tilbage i tid, jamen, så kunne det være, at ens fordeling den var en tredjedel i bolig, en tredjedel i pension og en tredjedel i indlån eller andre midler, man har stående. Og ved, at formuerne de er vokset ganske betragteligt i de senere år, jamen, så kan den fordeling jo have ændret sig, så lad os sige, at boligformuen nu er størst, og så kommer pensionen, og så de andre midler til sidst. Og der giver det jo anledning til, at man går ind og kigger på, stopper op og siger, er det den rigtige fordeling? Er der noget, jeg skal gøre anderledes? Men hvorfor er det vigtigt, og hvad hvis man ikke gør noget? Jamen det er vigtigt i forhold til ens fremtidige økonomi. Det kunne for eksempel være, når man skal gå på pension. Det kunne også være noget i forhold til fleksibilitet eller ens skatteforhold, som gør, at man skal ind og kigge på, jamen, er det her den optimale fordeling, og hvordan vil jeg gerne have, den skal være i fremtiden? Og man er som sagt mere end velkommen til at tage en snak med sin rådgiver i forhold til, hvordan ens optimale formuefordeling skal være.